I dette forsøg vil vi vise, hvordan man hurtigt og nemt kan omdanne beskidt vand til rent drikkevand. Her har vi så en kolbe med noget grønt vand, som så symboliserer det beskidte vand, som så fordamper og transporteres op i slangerøret og ud igennem slangen, og dermed omdannes til rent drikkevand. Her er resultatet så af vores forsøg, som viser, at det vand, der før var grønt og beskidt med grus i, nu er blevet omdannet til rent drikkevand.